Kalimera, eller godmorgen, som vi siger hjemme i Danmark. Men lige nu er jeg i Grækenland. En drøm af et land, og jeg sidder her sammen med rejsekongen Bjarke Hansen. Vi er nord for Athen, cirka en times kørsel, og vi er lige herovre bag mig, der ligger øen Evia, som faktisk er Grækenlands næststørste ø. Den ligger i det Ægæiske Hav og skærer som et spyd havet til to sider, hvilket gør, at der er rigtig meget strøm herude ved mig. Det betyder, at det myldrer med fisk, for de elsker det. Så det er et frodigt område, og det er et område, hvor der er utrolig mange specialiteter. Og så er vi jo på Grækenland. Vi er på en drøm af en ø, hvor H.C. Andersen jo også tog til i 1850'erne. Men i dag, der er vi mange mennesker fra Danmark. Både stressede mennesker, unge mennesker. Alle med drømmen om at komme ned og slappe af, der rejser til Grækenland. Og det gør de blandt andet, fordi at rejsekongen Bjarke Hansen her, han hjælper afsted med det. Og nu kalder jeg dig rejsekonger. Jeg ved, du er fra Nordjylland, bosiddende i Vestjylland. Det er ikke ord, du sådan lige bruger i hverdagen. Hvad siger dine forældre til, at du er rejsekonge? Ja, rejsekonge, det er ikke en betegning, jeg bryder om mig selv. Jeg plejer at sige, at jeg er rådgiver, ferierådgiver. Fordi vi gør jo reelt det, at vi forsøger at rådgive folk til, hvor får de deres drømmeferie. Og vi er bevidste om, at ferie det er noget af det vigtigste, man har. Og derfor er det vigtigt, at man kommer det rigtige sted hen. Så rejsekonge er, synes jeg, ikke helt betegnet. Det gjorde man helt i gamle dage. Det var Spies, han følte sig jo som en rejsekonge. Vi er bare glade for, hvis vi kan få lov at rådgive folk. Pastor Kroger følte sig også som rejsekonge. Og det, de kunne begge to, det var jo, at de ligesom sagde, vi er funderet her, vi tror, vi er gode til at lave rejser for de mennesker, der sådan bor i det her område. Det gør du jo også, Bjarke. Og så siger du jo, i stedet for at udvide imperiet, så er der nogen i Aarhus, der hedder Aarhus Charter, de er gode til at lave rejser der. Der er nogen i Aalborg, der hedder Sun Charter. De er rigtig gode til at forkæle nordjyderne. Men det er alt sammen inde under din vifte. Så en form for rejsekonge, det er du altså, om du ved det eller ej. Og du har gjort det imponerende, og det er det, vi skal snakke lidt om, Bjarke. For du er rundet af Frederikshavn. Der har du haft din barndom, født uden for byen og opvokset der. Tog I på charterferie hver sommer, da du var dreng? Nej, det gjorde vi ikke. Vi tog på vores egen lille charterferie, og det var på Læsø. Læsø er et fantastisk lille ø, der ligger mellem Nordjylland og Sverige. Og der var vi på ferie hver år, typisk på cykelferie. En gang imellem var vi også i et hus, vi havde lejet. Men en gang prøvede jeg at være på charterferie, i hvert fald i de yngste årene. Der var vi på Tenerife, kan jeg huske. En spændende oplevelse også. Men bare det at komme afsted og være sammen med familien, det er jo reelt det vigtigste. Det er det, det handler om primært. Ja, det er det faktisk. Men så må jeg også bare sige, at mange danskere de har det her med, at vi ved jo ikke, om det bliver sommer derhjemme. Altså sommer ved vi, det bliver. Men om det bliver varmt, om det bliver solrigt, så lad os for en sikkerheds skyld rejse sydpå. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo, solen den trækker meget, men vi kan også mærke i dag, at der er faktisk mere, der trækker os. Altså kulturen. Kom ned og få en anden kultur. Se noget andet. Maden er faktisk også lige pludselig blevet noget, som er vigtigt. At folk elsker at komme ned og prøve noget andet mad, end det man er vant til. Og så har det altså den fordel, når man kommer lidt længere væk. Det er, at man kommer ikke lige hjem og skal slå græsplænen, hvis man har været i sommerhus, der kun ligger 20 minutters kørsel derfra. Man får stresset helt af. Det er flyturen blandt andet med til at gøre, at folk de lige kommer ned i gear og får slappet af. Men tilbage til din barndom, for når I sejlede over til Læsø, så kom I også til noget, I syntes var eksotisk og anderledes. Så meget, at du tænkte, her må mit forretningsimperium starte. Så da du blev konfirmeret, så fik du nogle konfirmationspenge. Og dem brugte du ikke på en knallert, så det bare forsvandt i den blå luft på et år. Hvad gjorde du ved dem? Jamen, det er rigtigt. Dem brugte jeg til udbetaling til en sommerhusgrund. Det var nok ikke, fordi jeg tænkte, det var start på noget større, men jeg gik på en lille skole, og der kendte man fint dem, der gik under og over en, for der var ikke så mange. Der var kun én klasseniveau. Og der har jeg set dem, der var blevet konfirmeret, de har brugt alle deres penge efter 14 dage, efter de blev konfirmeret. Og det tænkte jeg bare, det skal jeg ikke. Jeg vil simpelthen have et eller andet, jeg kan beholde. Og der fik jeg lov af mine forældre til at bruge de penge til udbetaling til en sommerhusgrund over på Læsø, som jo blev, kan man sige, en navlepunkt for mig i mange år derefter. For I byggede også et hus? Det er rigtigt, ja. Du og din far? Ja, og min mor. Hele familien hjalp sådan set til. Ja. Og allerede her, der kan vi give et tip til jer seere, fordi der er mange af os, vi er ikke handymænd. Det er du, om nogen, slet ikke. Slet ikke. Og alligevel lykkedes det. Ja, men der var også mange ting, der drillede, da vi byggede sommerhuset. Men man lærer rigtig meget, og hvis man har viljen, så kan man jo stort set alt selv. Og jeg fik god hjælp både af min mor og min far til at få skruet nogle af de første skruer i selv, og så kunne jeg ellers bare fortsætte og sige, nu skal den her side gøres færdig. Ja, men sidenhen, så er du blevet bedre til, når der skal ske noget, og så sætte andre til det. Ja, det kan man sige. Jeg har i hvert fald fundet ud af nogle ting, dem skal jeg holde mig fra, hvis det er muligt. Ja, det kendetegner også en god leder, Bjarke. Det tror jeg virkelig, det gør. Men det ved du mere om end jeg, og det kommer vi ind på lidt senere. Tilbage til barndommen.
Var du god til regning? Var du god i skolen? Jeg sådan overordnet set tror jeg aldrig har været god i skolen. Men hvis jeg skulle vælge et fag, jeg var bedst til, så var det faktisk regning og matematik. Det har jeg altid godt kunne lide i helt igennem hele skolen. Og da jeg blev lidt ældre, så var det sådan noget som samfundsfag og historie, der interesserede mig. Men almindelig dans, det har aldrig været sådan min stærke side. Faktisk heller ikke sprog. Nej, og det er jo sjovt, fordi det meste af året, der rejser du rundt i hele verden, og selvfølgelig primært i Europa, for at se på nye rejsemål. Og det er jo altså lande, hvor der bliver talt græsk, der bliver talt italiensk, der bliver talt fransk, tysk, østrisk, hvad ved jeg. Og alligevel så klarer du det jo fantastisk. Jamen en af de ting, som tror jeg kendetegner rigtig meget med sprog, det er jo reelt mest, at man ikke er bange for at bruge det, man kan. Og jeg har aldrig været bange for at sige noget forkert, eller bruge mine hænder, og på en eller anden måde få den forklaret, hvad det er, jeg gerne vil. Og det har hjulpet. Og hvis man viser, at man vil det, så får man tit hjælp den anden vej. Så sprogdelen, den har drillet, og vi har grinet meget af de ting, jeg har fået sagt, men det har aldrig været det, der har gjort, at vi ikke har kommet i mål med noget. Nej. Måske også et godt trick at lade i en forhandling og lade nogen forstå, at jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår det her, og i virkeligheden, så har du tallene på plads lige fra starten. Ja, det er også rigtigt. Det hedder at komme fra spids. Ja. Men vi kan da give godt råd til det her med sprog, fordi man skal bare ikke holde sig tilbage. Man kan altid komme i kontakt med andre mennesker, selvom man ikke kan sproget. Jeg ved, at på et tidspunkt var du ude at rejse med din familie, din kæreste og dine to børn, børnenes mor, og I er i Frankrig, og der er en hund, som klør, pelsen klør, ja. Og du skal ind på apoteket og have købt et middel mod den her kløe. Hvordan får du det sagt på fransk? Jamen, jeg får slet ikke forsøgt på fransk. Og der er på det apotek, jeg tror, der står 20 mennesker og venter, og der er ingen i køen, jeg får spurgt om, der er nogen af dem, der kan engelsk, det er ingen, der kan. Og kommer frem, og jeg forsøger at få forklaret, at det klør. Og hun starter med at finde noget, og jeg kan se på pakken der, det er jo til mennesker. Så der er kun én ting at gøre, der er begyndt at stå og gø, og så klø der. Og så var der egentlig i køen, der ligesom sagde til et eller andet til hende, der stod bagved, og så kom hun løbende med noget andet i stedet for. Ja. Så det handler om at ture. Ja. Livet handler på mange måder om at ture, Bjarke. Og det er du et rigtig, rigtig stjerne eksempel på. Da du gik i skole, og siden også på HF, der havde du også arbejdet nede på havnen. Rigtig, rigtig mange danskere, jeg tror, jeg kan huske det her med, at man skal til Frederikshavn for at komme til Norge på skiferie. Der er Larvik Line, der er Stena Line, de er lignet op alle sammen. Og du havde et job med at hjælpe bilisterne på plads i bilkøerne. Det er rigtigt. Og så gik du og tænkte på, at græsset er grønnere i naboens have, fordi Stena Line, de havde en pølsevogn og en isbod. Ja, der blev jo lidt konkurrence over det. Man elsker jo tit det firma, man arbejder for. Det var i mit tilfælde Larvik Line. Og det var simpelthen så ærgerligt at se, at folk kommer i god tid, og der er også tyskere, og folk kommer endnu længere fra, så de ved jo ikke helt, hvornår de skal være der. Så de kommer typisk en time eller to før, at færgen skal afsted. Og så løber alle sammen over til Stena Line, vores konkurrent, som var det eneste, der solgte is og pølser. Og det synes jeg var lidt ærgerligt. Og så var det, jeg gik op til vores direktør og sagde, nu må jeg altså få bygget noget, så vi kan holde på vores gæster her. Der er ingen grund til at sende dem over til konkurrenten. Og det havde han ikke mod på, så det var sådan til lige meget. Og så spurgte jeg, må jeg ikke så lave en i hvert fald isdelen? Og det måtte jeg gerne. Og sådan startede sådan set med, at jeg solgte is ned på havnen. Ikke mig selv, jeg fik nogle kammerater til at komme derned, og det gjorde sådan set også arbejde endnu hyggeligere. Og så gik vi mellem køerne med frysetasker og solgte is til gæsterne. Ja, der skulle afsted på en kold ferie. Ja, lige nøjagtigt. Og det med isen, det holdt jo på, og sneen, kan du sige, ikke? Fordi på HF, så kommer du til at arbejde for højmarkrejser. Ja. Med skiferie i Østrig. Ja. Jeg startede op ved at lave et par gruppeture derned. Højmarkrejser havde dengang en ordning, at jeg mente jo, at hver gang der var 12 betalende, så den 13. kom gratis med. Og det så jeg som en mulighed sammen med... Du fandt 12? Ja, vi fandt faktisk en bus hver gang. Men så var der både til mig og en kammerat, der kunne komme gratis på ferie. Og vi havde også lidt lommepenge til turen. Og det blev så starten på, at du kom til at arbejde for højmarkrejser. Først som skiguide, og sidenhen som destinationschef i Østrig. Ja. Nogle fantastiske år. Det med at komme ud og prøve at møde mennesker, når de er på ferie, det har jeg jo ikke rigtig gjort på det tidspunkt der. At finde ud af, kan man sige, både hvor glade folk er, når man er på ferie, men også hvor vigtigt det er, alt det der sker nede på ferien, at det fungerer for folk. For der skal ikke ret meget til, når man er på ferie, for at det er ligesom at vende en hånd til lige pludselig, at man er i godt humør, så synes man, at det hele det er noget skidt. Og for det der organiseret, synes jeg var mega spændende. Så du kan godt lide det her med at give folk oplevelser. Det har jo altid ligget i dig på en eller anden måde. Ja, altså det samspillet med og lave noget sammen med det lokale, synes jeg er virkelig, virkelig interessant og spændende. Og så kan du også godt se en god forretning i tingene. Ja, det er blevet til heldigvis her, men det har aldrig været det at skabe en god forretning, der reelt har været grobund for det. Og det er også det, jeg forsøger at prædike i dag, sådan set. Lad være med at starte med at tænke forretning. Start med at tænke,
kan man sige, oplevelse for gæsterne. Start med at tænke med, hvordan kan man gøre noget anderledes. Og så er det tit, det ender med at blive en forretning i sidste ende. Men jeg tror, det er forkert at starte den anden vej. Hvad vil du selv give af råd til dine børn? Nu er de 9 og 11, men når de sådan skal i gang med livet selv? I skal kun lave noget, I er glade for. Hvis I kan finde noget, man har hjertet med i, så skal man gøre det. Lige meget om det er at være murer eller tømrer, eller det er at være spilleekspert, eller hvad det nu kan være. Man skal gøre noget, man har hjertet med i, fordi den glæde, man får hver dag ved at gå med noget, som man er glad for, det er simpelthen så vigtigt. Og det er jo så også noget, du som rejsekonge skal give videre til alle dine ansatte. For der er rigtig, rigtig mange mennesker, der arbejder for dig. Det er jo også en af dine opgaver. Det er rigtigt. Og sikre sig, at der ingen af dem, der begynder at tænke for meget på økonomi, men tænker på gæsternes oplevelse i stedet for. Se, nu taler du som en rigtig forretningsmand. Det kommer vi tilbage til. Jeg skal lige høre, da du var i Øster, og du var skiguide og siden destinationschef, du knoklede som besat. Der går historie om aftenen, og der kunne man jo godt sige, nu kan vi også godt tillade os at gå i baren. Der sad du faktisk tit og arbejdede på kontoret til langt ud på natten. Det er rigtigt, men jeg vil faktisk sige, jeg så faktisk ikke det som arbejde. Jeg var så, kan man sige, glad for det, jeg lavede dengang, at jeg tænkte reelt ikke over, om jeg sad til klokken 8, eller til klokken 12, eller til klokken 2. For jeg synes, det var så spændende at få hele det der puslespil til at gå op. Så der er mange, der siger det med, at jeg arbejder mange timer. Sådan så jeg det faktisk ikke. Jeg så bare, at det var noget af det, der interesserede mig. Og det var jeg helt vildt glad for. Du var også firmaets mand. Hvis der skulle være fest, for eksempel en nytårsaften, hvor man kan sige, i aften, der skal vi altså have lov at fejre det alle sammen. Jeg tager noget festtøj på, jeg er med hjemmefra. Så sagde du, nej, vi tager uniformen på. Det er rigtigt. Jeg kan høre, du har snakket med nogle af mine, mine gamle kollegaer. Men det er rigtigt, for jeg synes jo, at også selvom der er fest, så er det jo vigtigt, at gæsterne kan finde dig, og du repræsenterer det firma, du er for. Så kan man, når man kommer hjem fra sit guidejob og kommer tilbage til Danmark, så kan man tage ud og fest og gå i det tøj, man nu har lyst til. Ja. Noget, der jo er helt sikkert, både når du har stået på havnen i Frederikshavn, det er jo flere tusind mennesker, du har kigget ind i deres bil, og der har siddet familier, der var håbefulde, for nu skulle de afsted på årets ferie. Der måske også siddet nogen og skændtes. Og lige sådan i Østrig. Det her med, at vi er så mangfoldige som mennesker, det må egentlig også have fascineret dig altid. Ja, helt vildt. Altså, det er så spændende, og det er så sjovt at være sammen med så mange forskellige mennesker, fordi hvis man åbner op selv, så lærer man noget, stort set alle mennesker, man er sammen med, lige meget hvem det er. Og det er jo en af de fantastiske ting, der er ved at være i rejsebranchen på en eller anden måde. Om man står på kajen, eller man er skiguide, eller man sidder på kontoret hjemme på et charterbureau. Vi er jo i en tid nu, hvor man taler meget om stress i Danmark. Og at vi moderne mennesker, vi arbejder for meget, vi er for lidt sammen med vores børn. Og der, du er jo så med til at skabe de her åndehuller. Det er jo en vigtig mission, dybest set. Det er jo noget, man tager meget alvorligt. Ja, det er det. Jeg tror også, at vi redder mange ægteskaber og bygger mange venskaber op, og vi finder nok også nye par på ferie. Jeg skulle ikke tage at se det. Så på den måde der er vi jo blandet ind i rigtig meget. Og det er sjovt, både at se det, når det sker for gæsterne, men også for vores guider. Jeg snakker jo stadig med nogle af mine gamle guider, som er blevet til par lige pludselig, fordi de har fundet hinanden ude på en destination. Nogle gange må der også være nogle sjove oplevelser, som du hører om hjemme på kontoret. Af mennesker, der har mødt hinanden, eller mennesker, der har været op og skændes i en uge. Og kan du ikke udgive en bog om det på et tidspunkt? Det kunne være sjovt at høre om. Der er i hvert fald rigtig, rigtig mange historier, men jeg tror også, en af de ting, der er vigtigt for os, der snakker med folk, når de er i de her lidt ydre situationer, det er, at de ved, at det bliver ved os. Men det er der nogle af dem, jeg griner af, når jeg får mig selv en gang imellem. Ja. Vi skal fra kulden til varmen, fordi efter de her år i Østrig, så lander du i Ringkøbing. Ja. Hvorfor gør du det? Jamen, det gør jeg faktisk lidt i tilfælde. Jeg har altid haft en drøm om at blive folkeskolelærer, og havde sådan en plan om, at jeg skulle starte på folkeskolen oppe i Hjørring, så ikke på folkeskolen, på scenariet selvfølgelig, så ja. Jeg kunne blive folkeskolelærer. Ja. Og der manglede jeg ligesom noget, indtil jeg skulle starte, og der spurgte de så på kontoret ved Højmerejse på det tidspunkt, om det var noget for mig at komme og hjælpe lidt på kontoret som pegoline. Og det synes jeg var et spændende måde at ligesom at se bagsiden af, kan man sige, den del, jeg arbejder med ude på destinationen, se, hvad laver de hjemme på kontoret. Og så røg jeg til Ringkøbing på den måde. Og så endte du sådan set i toppen af det system? Det er rigtigt. Jeg fik lov at prøve mange forskellige der ting i Højmark også. Ja. Men på et tidspunkt, og nu siger du det her, det er ikke pengene, det handler om det hele. Der havde du ikke så mange penge. Og du får lejet en lejlighed i Ringkøbing. Og du er simpelthen nødt til, for at få det til at låne, du er nødt til at leje et værelse ud. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Hvem er din første lejer så? Jamen, jeg var klar over med det samme, at på det tidspunkt, der kunne vi også gå lige og have det sjovt sammen, når vi havde fri. At det duede ikke, det var en af mine kammerater, for jeg var simpelthen bange for, at det blev ren fest så. Det endte med at blive en pige, som jeg reelt ikke kendte, men en veninde, jeg havde hjælp med at finde, Malene.
Og hun har været en rigtig, rigtig god lejer, vil jeg sige. Hun bor stadig hos dig. Hun bor nemlig stadig ved mig. Vi fandt det sammen inden for kort tid, og så vi prøvede at bo sammen, før vi reelt blev kærester. Så det der med, at man skulle gå og diskutere, hvornår kender ham og kender hinanden nok til, at man kan flytte sammen, det var vi hurtigt over. Ja, det er en utrolig historie. Så hun er egentlig også med til, ved starten af det, som jo blev din drøm og din karriere, nemlig ja. Primotours. Hun har været med fra starten. Det har hun. Og også faktisk en stor del af tiden ved Højmarrejser, så hun har fulgt mig igennem næsten hele min rejse i rejsebranchen. Ja. Hvordan finder I ud af det, Bjarke? Fordi du er rigtig meget hjemmefra, og der er nogen, der siger, jamen det er jo en fordel. Men det giver jo også nogle rytmeskift i et familieliv. Ja, og den del, den synes jeg reelt har ændret sig sådan. Fordi i starten havde vi jo ingen børn. Så kan man godt klare rytmen på en måde. Mm. Når børn så kommer og siger, så lige pludselig, så er det nogle andre ting, der skal til. Og det er endnu vigtigere, at man er hjemme. Så derfor har vi næsten ændret rytmen løbende, vil jeg sige. Og her til sidst har vi igen ændret rytmen lidt igen, for nu er børnene blevet så gamle, at lige pludselig er vi jo ikke de vigtigste i verden mere for dem. Nu er det venner og andre relationer, de også har, og ting, de interesserer sig for, de gerne vil. Husker du, når du kommer hjem, og så sige, når du kommer ind ad døren, at det er altså ikke dig, der bestemmer fra en start af? Fordi nu har de lige tre ligesom en måde at gøre tingene på i hverdagen. Der er slet ikke tvivl, når jeg kommer hjem. Okay. Det er jo tit sådan, når man skifter relationer, så skifter man nogle gange også, kan man sige, mulighed for, hvad man kan tillade sig. Og der er ingen tvivl om, at jeg er godt klar over, når jeg kommer hjem, så er jeg nederst i hierarkiet. Ej, ja. Vores kat er faktisk blevet presset lidt rundt af mig, vil jeg sige. Selv en rejsekong skal kende sin plads i hierarkiet hjemme i familien. Men lige nu, Bjarke, der er vi jo et nyt sted. Igen, du er jo en moderne opdagelsesrejsende, fordi nu har du fundet et nyt sted til danskerne her i Grækenland, nemlig lige her nord for Athen i byen Agios Minas og den her fantastiske ø Evia lige om bag ved os. Hvordan støver du sådan noget op? Jamen, hvis jeg siger, at det er et hårdt arbejde, så vil folk nok grine. så det vil jeg skåne jer for, men jeg vil sige, at det er reelt at rejse rundt og se rigtig mange steder. Og jeg plejer at vælge de nye områder efter, at de skal helst ikke være for store, gerne ukendte. Og dem finder man bedst ved at snakke med de lokale. Så hvis jeg er i Grækenland, så er de lokale grækere, jeg tager ned og snakker med, og hører, hvor tager I selv hen på ferie? For det er tit sådan, at de gemmer altså nogle skatte til dem selv. Og det er nogle af dem, vi forsøger at få lov at være i. Fordi at de ved jo godt, hvad der er godt hernede, når vi snakker med grækerne. Vi er lige nord for Athen. Og vi er lidt længere nordpå, der er der også nogle fuldstændig fantastiske små øer, som man kalder de græske Seychelles. Ja. Prøv lige at sætte ord på, hvad det var, der fascinerede dig ved det her område. Altså, det her område, synes jeg, er spændende. Udover det er fantastisk flot, som man kan se, så har det jo alle varianter af det, som jeg synes, man kunne have behov for på ferie. Man kan være på en spændende ø, som har rigtig meget. Man kan tage til Athen på en time i bil eller halvanden time i bus og opleve en stor by, der har en masse kultur. Man kan vælge at tage en time, halvanden længere nordpå. Så er der mulighed for at se mange spændende ting for den tidlige del af græsk historie. Der er bjerge heroppe, om vinteren er der reelt skisport, og så er der varme kilder heroppe også. Så der er stort set det hele inden for en time til halvanden. Der er ikke så lang flyvetur herned. Det kendetegner det meste af Grækenland, men det er også vigtigt for mange af vores gæster, at der er ikke for langt i en flyver herned. Grækenland har jo haft nogle økonomiske bryderier, det ved alle jo. Men det her det er faktisk et område, hvor velhavende grækere sådan er blevet fascineret af det her område. Ja, altså de har jo den. Der er mange velhavende grækere, som siger, at de vil ikke til daglig bo i Athen, eller de vil i hvert fald tre dage flytte væk, altså en forlænget weekend. Og der har de en god afstand. Og det betyder også, at når man går rundt i området, så er der rigtig mange villaer. Men det gør også, at livet er næsten det samme, om du kommer her om vinteren eller om sommeren. Og det er altså også spændende, synes jeg, når man kommer som turist, at man ikke kommer ind et sted, hvor man kan se, at det er kun turistting. Her er det altså svært at finde de her turistting herude, men du kan til gengæld finde en masse af det, som grækerne selv godt kan lide. En masse lækkere steder at spise og caféer osv. Og det er en af hemmelighederne på din måde at tænke på, og det er et af grundlagene for Primotours, som i dag er Danmarks største dansk eget rejsebureau. Det skal vi tale noget mere om, og vi skal også tale noget mere om alle de andre virksomheder, du går og starter, når du nu er hjemme og har lidt fritid i behold. Grækenland er et mangfoldigt land, det grænser op til mange andre lande, og det tager nogle af lokaliteterne også inspiration af. Jeg foreslår, at vi flyver tværs over Grækenland, og så smutter til Korfu. Skulle vi ikke gøre det og fortsætte snakken der? Du er skide hyggelig. Vi ses på Korfu. Thank you.
Så er vi fløjet hele vejen tværs over Grækenland. Vi har forladt Athen, og vores kaptajn Tina har styret os op over på vestsiden af Grækenland, helt op nordlig grænse, og vi er tæt på Albanien, og vi er på Korfu. Den største af de 7 ioniske øer, som kendetegner et Grækenland, der er helt anderledes end det, vi forlod. Det er et af de frodigste steder, du kan komme. På størrelse med Bornholm er Korfu, og her bor 40.000 mennesker i byen, og på hele øen boede der faktisk ved den sidste tælling næsten 150.000, men det er småting mod alle de mennesker fra hele verden, der kommer hertil. Mere end 2 millioner turister om året, og endnu flere, hvis vi tæller alle de der cruisebåde med, der kommer. Jeg er her i selskab med dig, Bjarke. Ja. For at rejse, det er at leve. Du elsker at komme afsted. Og når du forlader Ringkøbing og din familie og dine 2 børn, så er de ondt af dig og siger, nu skal du godt nok afsted på hårdt arbejde. Eller hvordan reagerer de egentlig? Jeg vil sige, sådan, det begynder at være sådan, at børnene siger, kan du arbejde godt og lave nogle gode kontrakter. Men de første mange år, der tager de rigtig god ferie, når jeg skulle afsted. De troede faktisk, at jeg skulle afsted på ferie. Og så endte det med, at nu begyndte de var med på nogle ture, og så begyndte de at sige, at vi vil godt være guider, når vi blev store. Jeg tænkte, at det er nok fordi, at de synes, det er spændende at have med mennesker at gøre. Det er jo det, jeg brænder for i det her. Men det viser sig, fordi at de ser, at hver gang de ser guideren, der sidder de reelt ved en computer. Og det er jo for at forberede sig, om de tror, de spiller computer. Så det går nok også op for den på et tidspunkt, at det er ikke bare lutter lavkage at være guide, det er også hårdt arbejde. Så da de var små, og de blev spurgt i børnehaven eller i skolen, hvad laver din far, så sagde de herovre på ferie. Ja, lige den her uge, der er han på ferie. Ja. Det er jo en vidunderlig historie. Ja, det er det. Men der er jo noget, der er smittet af, og de der initiativgen, som du har i dig. Vi talte om før, da vi sad over på den anden side af Grækenland, der talte vi om det her med, at du solgte is og sodavand til de gæster, der holdt i kø og bilister. Er det noget, din søn har kopieret? Han sælger ikke, det er faktisk rigtigt, han har solgt is også. Her i sommer var jo en fantastisk sommer i Danmark, og vi har sommerhus på Læsø. Ja. Og der synes jeg, det var synd for de her stakkels turister, der lå nede på stranden, at de ikke kunne få is. De skulle til at gå op i byen. Så han begyndte faktisk at gå ned i den lokale brus og købe is, og så gå rundt på stranden og hjælpe folk med det. Så han har faktisk luret lidt af det, det er rigtigt. Ja. Han er lidt en rolle. Du er en rollemodel for dem jo. Og det her med at være initiativrig, det ved jeg, det er noget, der inspirerer dig, os andre. Du holder af at læse bøger, og noget af det, du virkelig holder af at læse, det er biografier. Du har læst biografier om Steve Jobs, om Simon Spies og Martin Thorborg. Hvad er det, der fascinerer dig ved de fortællinger? Jamen, jeg synes, jeg blev fascineret af, hvordan at nogen kan tro så meget eller brænde så meget for noget, og gå igennem ild og vand, og så på den måde få tingene til at lykkes. Og så synes jeg, det er sjovt også at læse om forskellige typer, kan man sige, mennesker. Fordi mange af dem her, de er jo alle sammen kommet frem til et fantastisk succes, men de er gjort på hver deres måde. Så det er også lidt det der med, at man skal finde sin egen måde at gøre det på. Og ser, når man finder ud af det der med, at man kan jo ikke ret meget selv. I bund og grund så handler det jo om at være sammen med de rigtige kollegaer og de rigtige medarbejdere. Du kan næsten ingenting selv, når det kommer til stykket. Jeg ved, at det er en dynamo for dig. Ja. Så ved jeg også, du har et krav om, at det skal være sjovt. Ja. Men ikke kun for dig, også for dine medarbejdere. Ja. Det er altså, når man arbejder mange timer, som vi gør, så er det altså meget sjovere, når man har det sjovt. Og det skaber også en dynamik, som du ikke rigtig kan finde, hvis ikke det er den her gnist af, at man godt kan lide sit arbejde, og man har det sjovt, når man er stadig sammen. Og nu skal vi tilbage til det, der egentlig er rammen omkring dit arbejdsliv. Det er nemlig Primotur, så det, der gør, jeg kalder dig en rejsekonge. Og det hele startede jo med, at du tog på skiferie med Højmark Rejser og lavede de her grupperejser, da du gik på HF. Du foreslog dem, at de skulle lave skiferier, og det ekspanderede det hele. På et tidspunkt skal du så til Ringkøbing for at søge job hos dem. Du ringer til dem, ja. Og du bliver kaldt til en jobsamtale. Og du spørger selvfølgelig, hvor de bor. Nu kommer vi til noget, der er ret centralt, fordi en rejsekonge og en eventyr som Bjarke må jo også være utrolig dygtig til at finde vej. Der sker det, at de siger til dig, at du kommer bare til Ringkøbing, og vi ligger på torvet. Det er nemt at finde. Hvad sker der så? Jamen, jeg er stadig lidt i tvivl om det er mig, der kommer til at sætte i den forkerte bus, eller det er buschaufføren, der simpelthen kører det forkerte sted hen. Men jeg ender i hvert fald i Herning og har rigtig, rigtig svært ved at finde kontoret, og jeg ender med at må ringe til dem og sige, hvor er det, jeg finder henne. Og der går faktisk lidt hen i samtalen, før vi finder ud af, at jeg står i Herning og ikke i Ringkøbing. Du står på et torv, men det forkerte torv. Lige nøjagtigt. Ja. Og det er jo ikke noget, der kendetegner dig, fordi som opdagelsesrejsende, og det er jo det, du gør, det er jo, du hele tiden tager ud og finder nye steder, så skal man gerne kunne finde vej. Det er rigtigt. Og generelt synes jeg faktisk, jeg har lidt ved at finde rundt sådan rent geografisk, men jeg blev godt nok taget med bukserne ned der, og jeg var faktisk sådan, at jeg tænkte, gider jeg køre til Ringkøbing nu? De må simpelthen sidde og grine sådan af mig, at jeg ikke har en chance for at få et job. Ja.
Men tænkte, jeg tager turen, og om ikke andet, så ser jeg i hvert fald torvet i Ringkøbing. Ja, og du fik jobbet. Ja. Og nu vi taler om Herning og linken til Herning, så var der også en mand, der har været nu i rejsebranchen i rigtig, rigtig mange år, nemlig Henrik Søndergaard, som var med på Falkerejser og sidenhen Brage Tours, og som i forbindelse med, at Brage Tours blev overtaget af nogle islændinge, så sidder han pludselig og tænker, at vi skal lave noget nyt. Og det bliver jo så starten, at de to kommer til at arbejde sammen. Ja. To meget forskellige personligheder og temperamenter. Ja. Og det er nok også en del af succesen. Det tror jeg også. Vi havde jo begge to så lidt en drøm om at skulle prøve at lave noget, som var lokalt forankret, og noget, der ikke måtte blive stort, og hvor vi skulle have det sjovt. Og det var reelt de der få ting, som var det vigtigste for os, det er, at vi skal have det sjovt, det må ikke blive for stort. Vi havde reelt sådan et krav om, at de lokaler, vi sad i, det var nogle forholdsvis små lokaler, så det er sådan set det, der bestemmer, hvor stor vi må blive, fordi når der ikke kan være flere medarbejdere her, så skal det stoppe. Ja. Og det var starten på rejsen til Springbo Tours. Og det var i 2009. Ja. Og det var noget af det, I synes var helt specielt for jer også fra starten af. Der sker jo så det, at I faktisk kommer ud med et overskud ret hurtigt i virksomheden. Og det overskud år for år, det bliver større og større. Og det gør det jo egentlig ikke nemmere, kan du sige, at blive ved med at have den her, det her overblik og den her lokale forandring. Ja, der sker faktisk det, som da vi starter op, der taber vi rigtig mange penge de første par år. Men beslutter sådan til både internt, men også kan man sige, for os selv, at det vi skal måle på, det er tilfredsheden med gæsterne. Fordi det er det i bund og grund til sidst, der skal gøre, at det kan blive til en forretning. Så i dag der kigger vi sådan set stadig lige så meget på tilfredshedsgraden på gæsterne, og ikke så meget på overskuddet. Og det tror jeg faktisk er en af de kendetegn, der er ved os kontra nogle af de andre. Vi kan heller ikke huske vores omsætningstal, for det interesserer os faktisk heller ikke. Det vigtigste er, at de gæster, der kommer hjem, de kommer hjem med en oplevelse, som gør, at de har lyst til at sige det til naboen. Men der er, faktuelt er der bare et overskud, der er blevet meget stort. Så I har jo succes. Ja. Og det betyder jo også, at man er nødt til at tænke, hvordan udvider vi den succes på den mest hensigtsmæssige måde? Og det har I jo også gjort jer tanker om med dem, I samarbejder med nu, eller også ejer af de øvrige rejseselskaber. Ja, og en del af det er fordi, at muligheden opstår, og en del af det også fordi, at du har nogle medarbejdere, der udvikler sig og bliver dygtigere og dygtigere og dygtigere. Og hvis man skal blive ved med at kunne holde dem til ilden og give dem udfordringer, jamen så er der også, så skal man udvikle nye ting og nye produkter. Og der har det, kan man sige, at købe Aarhus Charter og Sun Charter været en del af det, og her sidst Beach Tours. Så Sun Charter, som er funderet i Nordjylland, og Aarhus Charter i Aarhus, og Beach Tours på Sjælland. Ja. Så vi er ved at dække landet rigtig godt ind. Ja, det begynder at hjælpe på det. Ja. Charterturister kan man måske sådan traditionelt set inddele som en meget homogen gruppe, der skal til grisefest og have en masse alkohol. Mm. Sådan var det engang, det billede af det fra 60'erne og 70'erne. Ja, og det har jo ingenting med virkeligheden at gøre i dag. Slet ikke. Folk vil så mange forskellige ting, og det skal I hele tiden tænke på. Ja, og med teknologien og mulighederne i dag og rejselysten gør også, at man kan sammensætte rejser helt anderledes, end man kunne i 60'erne og 70'erne. Det er jo en stor oplevelse at bare komme væk og flyve. Mange har jo ikke prøvet at flyve på det tidspunkt. I dag der har stort set alle prøvet at flyve, og det, alle har været på Mallorca. Så når vi er på Mallorca eller på Kreta, skal vi finde nye ting til den. Og en af de ting, vi reelt gør en del ud af, det er også at finde ting, der de kan gøre på egen hånd. Fordi det er noget af det, folk også gerne vil. De vil gerne have sikkerheden med, at vi hjælper med at planlægge det meste af det, men så vil de godt have en dag eller to på egen hånd. Og der skal vi hjælpe dem med, hvad skal I så lave? I har også nogle forskellige modeller for All Inclusive, så hvor I sådan set opfordrer folk til at gå ud og finde steder at spise selv om aftenen. Ja, eksempelvis. Altså princippet bryder jeg mig ikke om All Inclusive. Og det er mest ud fra den lokale synspunkt, fordi All Inclusive har jo en bagside. Jeg kan sagtens forstå, at de her familier og par, der er afsted, siger, det er dejligt at vide, hvad koster det, når man tager afsted. Men udfordringen er altså, at man dræber reelt lokalsamfundet. Og skrækscenariet for mig er jo reelt, at om 20 år, så er der ingen forskel på, eller om 10 år, om du er på Corfu her, eller vi er på fastlandet, eller vi er på Rodos, fordi man bliver inde på sit hotel, fordi man får all inclusive. Og der er vi danskere jo sådan lidt sjovt indrettet. Når vi betaler for noget, så skal vi godt nok også have noget ud af det. Og derfor forsøger vi lidt at lave nogle produkter, hvor vi sådan presser dem ud af hotellerne, fordi vi ved reelt, at man får en væsentlig bedre ferie. Og hotellerne synes vi er åndsfag, fordi de vil ikke give os rabat. Det er ikke vigtigt for os at få en reduktion. Det er vigtigt for os, det er at få gæsterne ud af hotellet, for det er der, de får nogle oplevelser, som de kommer hjem og fortæller venner og familie om. Du taler også meget om, at en ting er at finde et godt hotel, men det er sådan set ikke det væsentlige. Det væsentlige, det er stedet. Er der nogle ting at opleve? Er der noget historie? Og jeg ved, nu har vi været ude af sejlentur her, og munden står jo ikke stille på dig. Nej. Fordi der er så mange oplevelser omkring os. Historie interesserer også dig, det interesserer også mig. Og vi er jo
på Korfu. Og mens I lige nyder nogle af min fotografs vidunderlige stemningsbilleder, så kan jeg lige fortælle jer kort om, hvad Danmark har gjort af godt for Grækenland. Der er jo rigtig mange ting, Danmark er kendt for. H.C. Andersen, som jo besøgte os Grækenland i 1800-tallet. Men faktisk leverede vi også en konge til Grækenland, for det var sådan, at i 1832, der blev Grækenland et monarki, og det var de tre stormagter, Rusland, Frankrig og England, der ligesom bestemte, hvordan det skulle være. De fandt en tysk fyrste, som blev konge, kong Otto. Ham kunne grækerne ikke lide, så de afsatte ham ved et militærkup i 62, og man skulle finde en ny. Og man havde mange på beding, især fra dronning Victorias kongehus, men det måtte ikke være en af de tre stormagter. Så man lavede et valg hernede, og de stemte alle sammen på en, der hed Alfred, prins Alfred fra England. Ham kunne det ikke blive. Kong Otto, han fik i øvrigt én stemme, skal jeg lige sige. Men så var der en dansk prins, der fik 9 stemmer, og han hed prins Vilhelm, og han blev faktisk kong Georg den første af Grækenland i 1863. Og i 1864, der gør han det, at han vedtager sammen med parlamentet, eller sammen med, med regeringen, der vedtager de en forfatning, som gør, at Grækenland får det første etkammersystem og et direkte hemmeligt valg og et konstitutionelt monarki. Det var en dansker, der sørgede for det. De ioniske øer, vi sidder på nu, de 7 ioniske øer med Korfu som hovedøen, de var ejet af Storbritannien, og fordi at det gik så godt hernede, så skænkede de ioniske øer til Grækenland. Og det foregik ved, at kong Georg den første, den tidligere prins Vilhelm fra Danmark, han kom sejlende ind på en græsk fregat her til Korfu by, og så fik man ellers overragt de ioniske øer som en del af Grækenland. En lille sidehistorie. Bjarke, det er jo sådan, at omkring det her med fremtiden, så har I også et projekt, der hedder Visitson. Det er rigtigt. Prøv lige at sætte ord på, hvad det er for noget. Jamen, vi ved jo, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at kvaliteten er god på de hoteller, man bor på. Fordi hoteller er jo basen, når man er på ferie. Og vi har en klar beslutning om, at vi ønsker ikke at skal eje nogle hoteller. Vi har heller ikke penge til at kan eje nogle hoteller. Så derfor har vi lavet et koncept, der hedder Visitson, hvor vi har fundet stort set alle de bedste hoteller, vi har, og aftalt med dem, at de bliver en del af vores Visitson og kommer til at hedde det. Og så er der en masse servicekoncepter på hotellerne, som de så er tvunget til at gøre. Vi er ned og snakker med personale, så de behandler vores gæster, som vi ønsker det. Vi er igennem maden, og vi laver andre servicekoncepter på stedet. Det kan være, at der er gratis cykler eller andre ting. For netop at forsøge at gøre sådan, at folk får en ekstra god ferieoplevelse, når de er her. Du virker som et meget empatisk, ordentligt menneske. Når du forhandler, for eksempel i Grækenland, med de forskellige agenter og sådan noget, er du en hård forhandler? Det synes jeg ikke selv, jeg er, men det er nok bedre at spørge nogle af dem, jeg har forhandlet med. En forhandling, om man gør det i Grækenland eller derhjemme, om det er med sin kone eller det er med en forretningsforbindelse, så gælder det vel i bund og grund om at forsøge at finde noget, begge er tilfreds med. Fordi hvis ikke man gør det, så er det et kortvarigt forhold eller en kortvarig partneraftale, man har. Så hvis man skal vurdere, om man har gode forhandlingsevne, så tror jeg lidt mere, at man skal kigge på, er det de samme partner, man har længe, eller skifter man hele tiden? Og både på den private front og vores hoteller, der er vi holdt godt ved, og det kan godt være, at nogen vil sige, at jeg er en god forhandler. Det tror jeg, du er, og jeg må også sige, den der, at din kone bliver din første lejer, og så bliver så mor til dine børn, det tyder på, at du er god til at se på de ting også. Noget af det, du også arbejder med, fordi du er jo sådan, at når du så endelig har noget fritid, så må du finde på noget mere. Det er jo det system, når vi nu sidder og skal booke en rejse, så er der jo et IT-system bag alt det her. Og der har du stiftet et firma, der hedder Tourpack. Ja. Prøv lige at fortælle lidt om det, fordi det er noget, ikke mange kender til. Det er faktisk en stor organisation. Ja, altså Tourpack blev sådan måske startet lidt ligesom mange af de andre ting, jeg har været i gang med at tænke, hvor svært kan det være at bygge et software-system, som skal kunne booke en rejse, og så er det sådan set det. Så det var sådan lidt naiv tilgang til at sige, hvor svært kan det her være, og starte op med nogle kollegaer. Og det er rigtigt, det endte med reelt at blive næsten lige så stort som vores rejsebureau, i hvert fald rent medarbejdermæssigt. I dag der er der 11 fuldtidsansatte, der sidder og laver i det. Og hele ideen med det er reelt at forsøge at lave et system, som gør, at det er let for folk at finde den rigtige rejse. At folk ikke skal tage for mange beslutninger på et tidligt tidspunkt. Fordi det vil en programmør gerne have. Han vil gerne have, at man sammensiger, hvad hotel man skal til og hvor man flyver fra. Men mange gæster har en anden indgangsvinkel til det. De siger, at det er vigtigt at tæt på stranden, og det er med maden, og jeg vil have et stort værelse, og der skal være venligt personale eller andre ting. Og så skal systemet ligesom ud fra de der kriterier finde, så er det de muligheder her. Så det bruger vi en del tid på, og heldig, at der er en del andre rejsebrugere, der i dag bruger vores system, som hele det, de styrer deres organisation efter. Den IT-verden er uhyre kompliceret og virkelig noget for nørd. Og du siger selv, jeg har egentlig ikke forstand på det, men du ved, hvad du gerne vil have, og hvad det skal kunne.
Jeg tror, du underdriver lidt, for lidt forstand må du også have på teknikken omkring det, hvad det kan. Det er faktisk ikke så meget, men jeg har nogle kollegaer, der ved rigtig meget omkring det, så det hjælper heldigvis på det. Ja. Det er en stor organisation og virksomhed, du har bygget op der. Primotors er en stor vifte af virksomheder i dag. Har du egentlig ikke lyst til at sælge det hele og så ligesom sige, nu skal jeg noget helt andet? Gør du da de tanker engang imellem? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Og jeg ser det heller ikke som min virksomhed. Jeg ser det jo reelt som vores alle sammen, alle vores medarbejdere, alle dem, der blander ind i det. Fordi jeg håber, at de har ligesom mig, at de elsker at komme på arbejde. Og jeg kan jo ikke tillade mig at sælge noget, som reelt tilhører alle mulige andre. Så den tanke er der slet ikke. Og jeg tror, det er en farlig tanke at begynde at tænke på at sælge sine ting, fordi så stopper man udviklingen af det og tager lidt energien ud af det. Så jeg skal jo lave et eller andet, så det vil næsten være dumt at skille sig af med det. Ja, men du skal også passe på dig selv, Bjarke, for der er ingen tvivl om, at du arbejder mere end de fleste, selvom dine børn, da de var små, synes, at du er på ferie hele tiden. Tænker du selv på det? Du får jo også advarselstegn en gang imellem, ligesom mange mennesker gør, når man sådan titter op i det røde felt og arbejder. Jamen, jeg forsøger at tænke på det. Jeg forsøger også at motionere lidt, som jo er i hvert fald en god måde at komme lidt væk fra det. Og så skal man jo lytte til sig selv og dem, der omkring sig. Og hvis de en gang imellem siger, nu tror jeg, det er bedre, at du bliver hjemme her i weekenden og lader være med at arbejde, så er det jo et godt tegn på, at nu er måske tid til, at man lige slapper af. Ja. Vi gjorde jo også det, mig og min familie, og vi tog ud at rejse i 4 måneder for det halvandet års tid siden. Det er jo også en måde at komme lidt væk fra det hele på. Og der rejste vi reelt jorden rundt på 4 måneder og forsøgte at lære vores børn nu om andre kulturer og det med at være rig og fattig. Fordi det er noget af det, jeg synes, der faktisk er svært at lære sine børn. Fordi vi vokser op i Danmark, hvor alt jo er tilgængeligt stort set. Og alle har det jo bund og grund godt, eller i hvert fald rigtig mange har det rigtig godt. Så det var en spændende rejse. Det er en rigtig, rigtig god ting. Vi skal til at runde den her samtale af. Og jeg synes, vi skal mødes igen om et par år og sådan lige få samlet op på, hvordan det er gået med de nye projekter. Og tale lidt om du er blevet lidt bedre som handyman, men ja. Det tager vi til den tid. Det har været en fornøjelse, Bjarke. Tusind tak, fordi du ville bruge noget af din tid sammen med mig. Tak skal du have.